find my revolution. Why don't you bring me down? Sing me some minutes. Shall we go? Ja. Ja, hej. Jeg kommer fra TV Gaderum, og jeg hedder Troels. Og jeg vil meget gerne snakke med nogle hjemløse om, hvordan er det, at man finder mad i de her container, der er omkring supermarkederne, hvor de smider mad ud. Nogle gange har jeg hørt, at man smider mad ud, som, hvor datoen er måske også okay, eller i hvert fald måske bare overskrevet med en dag eller et eller andet, stadigvæk fin mad, okay. Hvordan finder man sådan noget der? Hej, jeg har fundet min ven her, er hjemløs, og han vil gerne vise mig. My friend here is a homeless person, and nice guy, and he said he would show me how to find food in a container, where to go, and how it's done. So, could you tell me how to find this? Yes, let me go because I will tell you. I feel Okay, han vil lige vise mig, og jeg skubber lige min lille fartøj herved. Lige her, vi går bare ind og ind på, og se hvad der sker. Ja. Okay, it's different in the different cultures, right? Being homeless, right? And in Scandinavia, there's a certain way of doing things. But I was trying to get a food for homeless people with one organization here in Denmark. Yeah. And I was good from the containers. I would those containers. Okay. And when I have done this, I was always trying to be a secret because I was never trying to do the violence of the people who scream or get the violence. To be attached to someone. So that happens. That happens. Okay. So I was always waiting when there is the situation, and I was almost done this in the dark in the night. So, but I think it's a bit too short. So. Sure. Anyway, we want to debate. Vi vil meget gerne have en debat omkring de her spørgsmål. Det er ret vigtigt. Så. Og det vil også være alle tider, hvis vi kunne få nogen fra butikken til at komme ud og fortælle os et par ting. Det vil også være okay. But what do you think? Do you think we should try to get a hold of somebody here and talk to them? 2 years ago, I was talking to somebody, my friend. It was a girl. She came in the daytime, and when she packed the food. From the container, then she was being smashed by somebody, and the food was thrown to them. And somebody said to her, no, don't come back again. It was not in the shop, I think. I think it was the older shop. Okay. So it is actually dangerous, but how often does that happen? Does that happen 1 out of 10 times that people are attacked, homeless people are attacked? How often does that happen? No, it's because people have a trauma. When somebody looking in the garage, there is some ancient roots. Hey, is it very common? Is it very common? Or is it very seldom? To jump to the so it almost never happens. Mostly they just say go away, right? They're nice people. Mostly, okay. There was a situation where it was no. Okay. Yeah. Hey, I think we should go ask these guys. Hi. Vi er fra lokal-tv. Ja. Okay. Jeg høre, hvad de andre Ja, vi er. Okay, det er godt. Det er TV Gaderum, og vi vil gerne høre, hvad I mener om vores hjemløse mennesker. Altså, vi må ikke give varerne til dem, sådan der, du ved. Okay, man må ikke give dem, må de? Okay, men hvad så? Vi smider det ud, og så kommer de af samme varer. Og jeg har ikke noget imod, at de gør det. Jeg har slet ikke noget imod. Jeg forstår også dem, der gør det. Hvis de ikke har nogen penge, så bliver de nødt til det. Ja. Så min holdning er, at det finder. Og
jeg forsøgforretning, det er helt nok. Synes du det samme? Ja. Hvad hedder det? Jeg har hørt, at der er nogle supermarkeder, der er så flinke, eller hvad hedder det? Jeg er sådan fornuftigt. Så de vil gerne brandes. At blive brandet som et gældigt supermarked. Måske kan det være en konkurrencefaktor. Hver gang de kommer her, så siger vi ikke noget. Så... Der var en butik, hvor nogen kom ud med en kniv. Har I hørt om sådan noget? Hvad synes I om det? Ja, okay, det er jo ligesom en trussel, hvis man kommer ud med en kniv. Er det ikke sådan at true? Ja, det er truen, og det er jo også enormt ulovligt. Ja, selvfølgelig. Hvad synes du om begge det, at forretningen i en annonce skrev, vi synes det er okay, at vores forretning er venlig over for de sultne hjemløse, og hvis de vil have noget mad fra vores container, værsgo, så det. Hvis de satte det i en annonce, altså, så vil alle kunderne synes, at det er meget venligt af jer, og så måske vil de støtte jer med. Hvad synes du om den tanke? Det kunne være godt. Vil du sige det til chefen? Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne tænde det. Vi hedder TV Gaderum, og om 14 dage, 3 uger, så sender vi den her. Ja. TV Gaderum. Kanal Hovedstad. Kanal Hovedstad. Om 14 dage. Okay. Ha' en fed dag. Jo, tak. Tak skal du have. Og god weekend. I lige måde. Hej. Okay, I think we should just stop here. But what was the quintessence? What was the quintessence? Quintessence is that they actually are extremely friendly, and it is here permitted to take food. Well, if it is permitted, then we should take some now. Yeah. Of course. Let's go over and get some food. Because I'm a little hungry, and I have some my cat. Right. And They just said it was okay, so why don't we do it? Let's go get it. Oh, okay. Let's go. because it is a little silly to just to make a little disappointed when we came, and we didn't do our fact. Det var min holdning, and that was my opinion, because I became so happy from what he just said that I forgot all about getting food. Okay. Well, let's have a look. Do you want to look here? Yes. There's not much in there. Why don't you film down into it? See if you can see anything. Put the camera down in. Yes. Check it out. Ooh, nothing in there. Okay. Have you been in there? Have you been in there? There's nothing there, is there? Oh, we have a sweet corn, bananas, and bread. Is there? Can we get it? Can you get it? You can film. Can you film? Yes, I'll just. 3 minutes. I try to film. Okay. Okay, excuse me. Okay, go ahead. But then I need to take a little green boat. Yeah. We'll have And just check things out here. oh, we have something sweet. Okay. I don't want to jump out. There is no green boxes here to stand it on this. We get some things here. We have a carrot. We have a milk. Wow, that's great. That's absolutely great. We have some sweets. Wonderful. Wow, der er nogle gode ting her, hva'? But what is this? This is something different. Men man skal nok lige tjekke og se datoen, om det er meget gammelt eller kun lidt gammelt, ikke? Okay. Cheese. Her kan man få en ostemad. Ja, vi går ned og tager en ostemad bagefter. Okay. Godt, We tak. have Det er a meget little vigtigt. more. But Okay. we have a big family, yes? Yes, yes. We have a very big family. Wonderful, wonderful. Please don't film me in the back, okay? Because I look like silly man. Paprika. Oh.
This is censored, okay? Can we a little make a censored? Can you just record the sound? Well, I don't know. Okay. Okay, let's stop now. Okay? Okay. Let's stop. Go ahead. Yeah, just press stop. Can you turn it off? Where is the button? This one? We need to cut it 2 minutes. Show up to me. Good. If we show up meat, then the people will be aggressive. Okay? You eat meat? No, Hej, vi vil lige spørge dig til lokal-tv. Er det okay, at supermarkederne kan sultne hjemløse gå ind i deres container og tage noget mad? Er det noget, du synes er okay, eller er det forkert? Har du en holdning til det? Ja, det er selvfølgelig kontrollen, det er det vigtigste. Kontrollen? Altså, hvis det er altså ude af dato. Nå ja, okay. Men er det okay, at supermarkedet har containerne åbne og synes at lade de hjemløse tage maden hjem, hvis Jeg vil ikke opfordre det. Hvad siger du? Jeg vil ikke opfordre det. Du synes, det er forkert, at de... Nej, det er så. Hvorfor er det forkert? Det er altså sådan som sikkert. Hvis datoen er okay. Nå ja. Hvis datoen er okay, kan de hjemløse, der sulten, kan de tage det, når det alligevel bliver smidt i skraldespanden? Ja, når der er sulten, så kommer man jo helt helt selv. Okay, så du har... Jeg vil ikke opfordre det. Nej, men det er okay med dig. Okay, have en god dag. Ja, og det var en, der var lidt mere stillet nogle flere spørgsmål. Men der er alle slags mennesker. Vi skal lige høre, om der er nogle andre, der synes noget af det. Der er meget larm her. Jeg ved ikke, om man kan høre det. Så måske er der så meget larm, så vi faktisk ikke kan optage her. Hvad synes I? Hvad? Vi tager det og håber det går. Hej! Hej, jeg kommer fra lokal-tv. Ja, vi vil gerne bare spørge dig, om du synes, at sådan et Fakta eller supermarked, er det okay, at de lader de hjemløse tage mad, der fordi de smider det væk alligevel. Så du synes, det er okay, at de... Ja, det er okay, hvis de sulter? Ja. Okay, tak skal du have. Ha' en god dag. Se, der var en mand, der synes, det er helt okay, at de hjemløse ikke sulter, hvis de kan få noget mad op af en container. Det var der altid. Nej, har vi ikke lige spørger? Nej, det må vi ikke. Det er ikke alle, der har lige så god tid som TV i gaderummet. Vi har mere tid end mange, der har en travl dag. Det her, jeg tror, det er lørdag eftermiddag, det er det ikke? Nogle gange så datoen og tid og sted og ting, det flyder lidt. Ja, vi har ikke helt styr på nøjagtigt, hvor vi er, hvornår vi er der. Men det er heller ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at du har kærlighed, og du har en godhed og en lyst til at give en hjælpende hånd, når man kan. Nu kommer der en ung mand her. Han ser ud, som om han er en meget flink ung mand. Hej, må vi ikke lige spørge dig noget? Vi kommer fra lokal-tv. Om de hjemløse, synes du det er okay, at de hjemløse kan tage det der mad, der stadig har en god dato, men de har smidt det i skraldespanden? Synes du det er okay? Nej, jeg tycker man borde ge bort det till hemlösa. Til hvad? Man ska give det til de hjemlösa, synes jeg. Man skal give det til de hjemløse? Ja. Det synes du er okay? Du synes ikke, at det er konkurrenceforvridende? For eksempel forretningen siger nogle gange, at hvis de giver maden, giver det til de hjemløse, så kan de ikke sælge det. Så hvis de bliver meget sulten, så vil de alligevel gå ind i forretningen på et eller andet tidspunkt og købe det. Tror du ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror du ikke? Okay. Så du har mest lyst til at lade dem få noget at spise? Ja, men det synes jeg. Altså, hvis det er noget, man alligevel ikke skal bruge, så synes jeg, det skal få det. Vi siger tak for det. Ja, værsgo. Ha' en god dag. Hej. Det var en svensker. Svenskerne har åbenbart helt noget på, at de hjemløse får lidt at spise i gang imellem. Så kommer der også en anden mand her. Hej, vi kommer fra lokal-tv. Må vi ikke stille dig et spørgsmål eller to? Ja. Altid.
det er TV Gaderummet. Vi er meget interesserede i, hvad folk synes om hjemløse, der sulter og går ned i containeren fra et supermarked, hvor de smider noget mad ud, og når, i de tilfælde i hvert fald, hvor datoen er stadigvæk okay, men de har smidt, og det gør de nogle gange. De smider noget ud, selvom datoen er okay. Jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Men så tager de, maden så vidt man kan se, okay. Og så tager det sådan nogle mennesker, der tager det, der er sulter. Men synes du, det er i orden? Fordi det er juridisk eller teknisk set, der mener jeg ikke, at det må. Okay, hvad vil du have? Synes du, det er okay, at hjemløse tager mad op af en container fra en supermarked, hvor de har smidt maden ud, det går til affald, det bliver smidt i skraldespanden, brændt op, eller hvad man gør med affald. Er det okay, at de, selvom det er ulovligt, det er formentlig ulovligt, er det okay, ja, det mener jeg, at man ikke må. Og nogle af de her supermarkeder, de prøver at stoppe for på den ene eller anden måde, blive vred og sige gå væk og så videre, ikke? Og så putter de lås på nogle steder. Andre steder, så smider de klorin på maden, så det ikke kan spises. Okay. Men vi har nogle sultne mennesker, og så er der faktisk også, har jeg hørt, at der er nogle steder, hvor et supermarked vil gerne brandes som nogen, der er venlige over for sultne mennesker, og vi synes, det er okay. Ja. Så derfor, og hvis det er okay, så er det vel også lovligt. Men altså, der er forskellige holdninger til de her ting, også blandt supermarkedet. Hvad er din holdning? I need to intervene. Very spiritual case. I need to say one store has Can you hear what he's saying? No, I'm not sure. Because I think he's saying that there's one store in Copenhagen where they use chlorine, put chlorine on the food. Is that what you're saying? Yes, but now they start to close this country. But I know that from experience the food is also low. Okay, what do you think about that? Altså om at de forgifter maden, så man ikke kan spise der er mange aspekter, vi lige har været inde på, ikke? Ja. Det er lidt overvældende, undskyld, jeg kommer med så meget der. Men kan du tage stilling til noget af det der nu? Vil du sige noget om det? Jeg tænker bare, at der er ret mange spørgsmål. Ja, altså helt overordnet set, synes jeg, at det er en lidt mærkelig tanke, at nogen er sultne, og så er der noget mad, og så får man ikke spise der mad. Altså, på den anden side synes jeg, det er lidt mærkeligt, at nogen skal være så sultne, så de skal gå ind i en skraldespand for at finde mad. Men og på den anden side, så tænker jeg egentlig også, at hvis som supermarkedsejer, der kan jeg egentlig godt forstå, at man ikke gider at have sådan et slæng af mennesker, der ligger ude i en skraldespand. Ja. Så jeg tænker, at jeg synes, der er mange sådan lidt pudsige aspekter i det, og jeg forestiller mig, altså en genuin løsning ville vel være, at folk ikke skulle være så sultne. Har du hørt om den ordning? Jeg gik engang på et kursus over på Kofoeds skole, og Magasin, bageri, det Magasin, de dagen efter de her brød var bagt, og de solgte det. Og det, der ikke var solgt, det gav de til Kofoeds skole. Altså, der er nogle steder, der er... og så fik de det egentlig gratis derude, eller til en meget lille pris. Altså, nogen har faktisk organiseret noget lignende mad til fattigere, så man kan faktisk også organisere det. Supermarkederne kunne måske organisere det. Så når der ikke var et slæng af mennesker, der og så videre, kaos. Jeg kan huske, at jeg engang boede i Afrika, og så sad jeg og spiste på en café. Og så kom der en tjener ud og sagde til os, at vi måtte ikke fodre tilskuerne. Fordi at der var sådan et sammenrend af mennesker, som ligesom var voldsomt sultne, og som sad og kiggede på os, mens vi spiste. Og så var det sådan, at der er de hvide, sådan total overklasse mennesker, de måtte ikke ligesom fodre de mennesker, som stod og kiggede på dem, mens de spiste. Fordi det ligesom opmuntrede dem til, at der kom flere. Og uanset sådan, hvor fuldstændig vulgær og barok sådan en situation er. Så den her café- eller restaurantejer, han mente jo virkelig af et ærligt hjerte, at det var et problem for ham, at det trak for mange folk til. Sådan så, at det blev ubehageligt at sidde og spise det, og så var der ingen, der ville sidde og spise det, og så kunne han ikke tjene nogen penge. Grunden til at sige det, det er egentlig bare for
at der egentlig også er et perspektiv for en butik i at sige, nej, vi vil egentlig ikke have folk komme og spise af vores skraldespand, fordi det er simpelthen for ubehageligt, at der skal komme de her mennesker og spise der, ikke? Så jeg tænker, altså jeg er egentlig ikke sådan noget med, om butikkerne burde gøre det ene, eller butikkerne burde gøre det andet. Altså jeg tænker bare mere sådan, folk burde jo bare ikke komme i en situation, hvor de manglede mad, så de kan have en skraldespand at spise. Og så er jeg egentlig, hvordan butikkerne de vælger at opføre sig i den sammenhæng. Det er egentlig op til dem selv, om de er dygtige nok til at organisere det, eller ikke dygtige nok til at organisere det. Det ved jeg overhovedet ikke, om de er. Man er også nødt til at se det lidt fra begge parters side. Præcis. Folk burde bare ikke komme i en situation, hvor de manglede mad så meget. Men som en kapitalist, rigtig superkapitalist måske vil sige, at markedet regulerer sig selv, også foran den der... Så det gør de jo også. Foran restauranten. Ja. Altså, hvis jeg forstod dig ret, så havde du sådan overordnet mad, man smider ud. Man burde ikke smide mad ud, der kan spises, hvis der er nogen, der er sulten. Det er overordnet princip. Det er meget... Altså det i sig selv er jo for barokt, ikke? At man har noget at smide det ud, og andre sulten. Det er der jo bare noget meget fundamentalt grimt i. Det minder mig lidt om denne her diskussion med biobrændsel. Ikke? Man putter mad i tanken, så vi kan køre rundt i vores biler her, imens de sulter i Afrika. Se, der var en mand, der havde vidst en hygge, der havde i Afrika, vidste noget om forskellige problematikker. Også nogle ting, som jeg ikke selv har tænkt på før. Det med, at der kan være så mange mennesker, sultne mennesker, der stiller sig op, så at det kan være et problem, og måske true manden i, at hans forretning, hans restaurant går nedenom og hjem. Så der kan være flere aspekter i det der, og argumenter for og imod. Det er alt sammen værd at overveje. Nej, må jeg ikke lige spørge dig bare en enkelt ting her til TV Gade lokal TV, ikke? Og det er, at vi vil gerne stille folk nogle spørgsmål omkring sultne mennesker, der går ned i kulturen, til alt det der mad, som supermarkedet smider. Ja. Om du synes, at det er okay, at man går ned, hvis man er sulten og tager noget mad, hvis man er sulten, hvis det stadigvæk kan spises. Ja, det synes jeg, der er helt okay, når der er mange supermarkeder, der er sådan noget rigtig gode ting. Ja, ja. Og det er jo lækre ting, vi kan finde, så... Ja. Hvad hedder det? Der er også... Jeg har hørt, at der er nogle steder, der næsten bliver brandet som, at de er venlige og gode over for hjemløse. Og så er der også nogle supermarkeder, som putter klor i maden, sådan at det simpelthen bliver så, man ikke kan spise det. Du er jo spiselig. Hvad synes du om det? Det synes jeg da ikke er en særlig rar ting. Jeg synes at hvis der er overskud, så kunne der er så mange, der smider god mad ud. Hvorfor kan man ikke lave en eller anden ordning med, at det kommer et andet sted, man skal få brug for det? Tak skal du have. Hej. Det er sandelig en smuk dag. Smuk dag her om vinteren. Yes. Det ville være allerbedst, hvis vi kunne få bestyreren for denne fakta. Hvis bestyreren ville komme herud, ville det være altid. Så vi kunne stille nogle spørgsmål til ham eller hende. Skal vi gå ind i forretningen måske og spørge nu? Det kunne vi altså også gøre. Men nej, vi holder os herude og snakker med folk. Det er nok en udmærket ting. Undskyld, må jeg ikke lige stille dig et spørgsmål? Det er lokal-tv. Desværre. Ha' en smuk dag. Okay. Her kommer nogle piger, der helt sikkert gerne vil sige et par ord. Jeg må ikke stille bare et enkelt spørgsmål. Lokal-tv. Okay, ha' en smuk dag. Nej, ungdommen, de har altså ikke tid til ret meget her. Masser af tid. Vi mangler tid. Der er nogen, der siger, at tid er faktisk noget af det vigtigste. Men jeg er ikke sikker på, at sultne mennesker vil synes det. De vil nok hellere have noget at spise, end at have mere tid. Undskyld, må jeg ikke lige bare stille dig et spørgsmål? Lokalt TV om sultne mennesker og container, man skal mad ude i container. Om du synes, at sultne hjemløse skal have lov til at tage noget mad op af en container, hvis der er noget der kan spises og ikke er giftigt eller noget. Om jeg synes det? Ja, er det okay, eller er det... Jeg synes jo, det er trist, og det er nødvendigt. Ja. Jamen, altså, selvfølgelig skal de det, hvis det ikke synes, men jeg synes bare, det er uvandt et eller andet sted.
nødt til at gøre. Ja, så er det måske bedre med sådan en ordning, som Kofoeds skole har. Magasin, når de laver brød, så giver de ofte lidt brød, der ikke bliver solgt, det giver de til Kofoeds skole. Ikke? Og laver en ordning, og så kan de få det enten gratis eller til en meget billig og ting. Og det synes jeg rent faktisk har vi haft en brunch for nylig, hvor vi havde overflod, Hvem er vi? Familien. Nå, okay. Hvor vi tænkte, det mest nærliggende med alt det, der var, det var at sende det videre ind til Kofoeds skole. Vi nåede så ikke så langt, fordi der kom naboer til. Men sådan noget, det synes jeg er fantastisk. Der kunne man måske også have en idé til, hvordan man kunne organisere det. Så det lidt mere. Sådan at der er nogen, der synes, det måske kunne blive et ubehageligt eller et problem for butiksejeren, hvis der er helt slagne mennesker, der står og tager op i containeren. Jeg ved ikke, om jeg kan følge det eller ej. Det ved jeg heller ikke. Jeg synes, det er selvfølgelig det er sørgeligt, at det er det, der er nødvendigt, at der ikke er varmestuer eller et eller andet, hvor man kan gå ind og få sådan noget til brød. Ja. Der er nogen, vi har hørt, at der er nogle butikker, eller faktisk vores ven her, han har faktisk kendskab til en supermarked, som smider klor. They put chlorine into the food. Er det ikke rigtigt? Yes. Okay. Altså de forgifter maden, ikke? Hvad synes du? Det synes jeg er ulækkert. Ja, det... Jeg synes, altså en ting er, at man har en holdning til, hvordan tingene burde være eller ikke være. Man behøver ikke at gøre det spiseligt. Altså hvis det kan gøre en forskel et andet sted, så synes jeg det er ultimat. Ja, det synes jeg. At man gør det. Noget af det, jeg er blevet mest vild af for, det er, at der findes faktisk en enkelte supermarkeder, som gerne vil brandes som venlige over for de hjemløse og reklamere for det. Okay. Eller ikke helt reklamere, men altså lige lokalt, det er okay, at kunderne ved, at de er søde over for det. At de ikke er sådan ligesom. Ja, men det der for mig er okay nok. Hvis man synes, man får lidt credit for det, og måske kan spille det af på kunderne og sige, det kan vi gøre. Jeg synes, det vigtigste af alt, det er, at de hjemløse synes, det er okay, at de ting, det bliver gjort på, at de ikke føler sig, jeg ved ikke. Jeg synes engang imellem kan det måske godt blive for uværdigt et andet sted. Ja. Men samfundet selvfølgelig. Men altså, vi kan ikke lave om på samfundet lige her nu, men altså nogle enkelte personer og forretninger kan også gøre en lille indsats. Det synes jeg absolut. Altså, hvis de hjemløse synes, at det ikke gør noget ved deres værdighed, så er det fint nok. At det er bedre end at suge. Absolut. Så alt det, vi kan gøre for, at folk stadigvæk er glade til pladsen og får lidt i det gode af mad i noget. Vi kan det sammen på mange måder, så længe den, der skal tage imod lidt med det der med brunch, det er sådan private familier. Ja. Det er der en idé, der er værd til at afgøre. Ja, men vi fik jo bruncher meget mere, end vi kunne. Sammen med jer, der vil jeg i hvert fald gå med til, at vi lige prøver at udpersonere, at private derhjemme, der har for meget mad, prøv lige at finde ud af, man skal nok lige tænke lidt over, hvordan man kan sende det videre til nogen, der har brug for det. Jo, men i stedet for bare at stå udtrykket og smide flere fade ud med alt, så vide, at der er altså nogen, der kan glæde det her på gode måde. Hej, god dag. Det var nogen, der var virkelig fyldt med idéer til, hvad man kan gøre. Skal vi se, om vi kan finde nogen her, der... Okay. Det kan være, at vi skal slutte her. Ja. Men kære venner, så vil jeg gerne slutte på det der, vi lige hæver ind på. Sig til alle og enhver, at prøve at finde ud af, hvordan vi kan det overskydende mad, som vi har, hvordan vi kan sende det videre til nogen, der har brug for det. Ha' det godt alle sammen. Hej. I just had a breakdown the other day.